Du skal starte i Furesø Garden, fordi du får venner for livet og en mulighed for at spille en masse rigtig god musik. Vi kommer ud på ture for at spille for en masse mennesker, og derfor så får du nogle rigtig gode oplevelser hos os. Så hvis du kan lide sjov, musik, fællesskab, så kom ud i Furesø Garden og besøg os.